Okay. Hvad så der, man? Stil. Lidt den der. Hvad så der, man? Jo. Gøtte. Ja, det er Ole Henriksens produkt, der. Husk den her. Det er den her. Vi præsenterer American Grill. Og vi præsenterer Sprøde chips. Smager mega lækkert. Sammen med Haribo sutter. napper med frugt og smør Og en lækker fantastisk. som er desværre drukket. Men vi har desværre ikke andre tilbud i dag. Jo, en lille chips. Jeg har Lille en chips. En lille smagsprøve. Men Jeg vil gerne have en smagsprøve. Men skal vi prøve det her chips? Altså. Prøv her. smager den godt? Det var godt. Og vi har Emilie, der sidder lige derovre. Hun er bare lidt træt. Hun sidder lige derovre. Hun er bare træt. Sæt derovre. Men vi er totalt fresh. Og klokken er Jeg synes. 1:41. Og Vi sidder der og har det sjovt. Og det er helt vildt. Vi er alle næsten ved at falde i søvn. Prøv at se her, Christine. Men jeg er ved at falde i søvn. Det er slut. Og det var så Lasse, der var i gang med at falde i søvn. Og så slikkede han lige på hånden. Ja, alle ved det godt, han er klam. Nu er klam lidt. Altså, det er noget Det er fantastisk, der ringer. Hallo, det er Bob. Okay. Nå, men vi ses i morgen. Hej.